reason why I can't speak, think or stop staring at you glow. Thomas. Ja, kvalifikationstiden, eller hvad? Når nogen skal kvalificere sig, så er det også. Det er det. Hver andet år, der har du og jeg lige en stund aftale om at mødes på et ekstremt koldt stadion et andet sted i verden. Hvorfor er det, at når vi aftaler det her sådan i august måned, så tænker vi, ej, hvor bliver det bare dejligt, og vi skal bare sidde udenfor. Og så ryger DR's alkoholpolitik sikkert også, at vi kan sidde og drikke øl samtidig. Og så kommer man frem til det, og det er hvid soda, og så er det vinterjakker. Og ingen er her endnu. Vi sidder i parken. Hallo? Og der er ingen, der kan høre os overhovedet, vel? Nej, ikke engang sikkerhedspersonalet går op i, at du sidder og råber hjem. Nej. Det, der sker, er, at Danmark i aften har chancen for at kvalificere sig endeligt til VM. Det er jo ikke vores eneste chance, men det er, man kan lige så godt gøre arbejdet med det samme. Man behøver ikke vente til mod Skotland eller Færøerne. Vi kan lige så godt gøre det nu. Og det er ikke sådan noget med, det kræver en 3-0, 4-0, 5-0 sejr. Der er meget, der skal gå galt, hvis ikke Danmark kvalificerer sig i dag med en kamp mod Østrig. Det skal være en historisk nedtur. Så vi regner med en kæmpe fest her i parken i aften. Selve kampen starter 20:45, og vi er her med en masse god optakt op til der. Det er lige præcis, hvad vi er. Jeg vil egentlig bare sige, at det er fucking fedt, at sige, som er, at sidde herinde i parken og få lov til at være med til det her efter en fuldstændig fantastisk fodboldsommer, som det var vidunderligt at kunne få sig ind. Som vi måske kan høre, meget fed fodbold efterårssæson. Så er det jo noget med, at de havde talt om, at der skulle være lydprøver omkring nu. Jeg tror, den var god nok. Så det er hvad. Det vi gør, at vi sætter vores eget fede fodboldmusik på. Det lyder bedre. Og så render vi ud til vores supporter med det fodboldreale navn, Jakob Møller Nielsen, for at høre, hvordan det skal til. Så kampstart 20:45. Velkommen til Liga på B3. Jeg kan mærke det.
med magt. Kæmper alle mand for i dit land. Det starter med den og slutter med magt. Jeg kan mærke, at Danmark vinder EM. Sejren er så tæt på, vi kan se det. Og må ikke vi også vinder VM. Det er jeg helt sikker på. Jeg kan mærke, at Danmark vinder EM. Sejren er så tæt på, vi kan se det. Og må ikke vi også vinder VM. Det er jeg helt sikker på. Vi vinder EM, den er helt sikker. Vi vinder EM, den er helt sikker. Vi vinder EM, Danmark vinder EM. Det er jeg helt sikker på. Den er helt sikker. Vi vinder EM, den er helt sikker. Guldring først. Maybe I'm foolish, maybe I'm blind, thinking I can see through this and see what's behind. Got no way to prove it, so maybe I'm lying. But I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put your blame on me. Take a look in the mirror. What do you see? Do you see it clearer? Or are you deceived in what you believe? 'Cause I'm only human after all. And you're only human after all. Don't put the blame on me. Don't put your blame on me. My opinion, don't ask me to lie and beg for forgiveness for making you cry, for making you cry. 'Cause I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put your blame on me. Don't put the blame on me. Oh, some people got the real problem. I'm only human after all. I'm only human after all. Don't put the blame on me. Don't put the blame on me. I'm only human. I do what I can. I'm just a man. Rag & Bone Man. Him is human. Lige på P3. Danmark Øste 2045. Lige nu har der været lydprøver. Vi har lige fået den danske og den østrigske nationalmelodi. Det østrigske flag blev ikke behandlet ret pænt, kan jeg godt sige. Det var meget ligeglad med. Det var bare krøllet sammen. Dannebrog, der er lidt mere en dægtighed omkring det. Ja, nu er jeg jo en del af militærfamilie, og der er det sådan noget, man folder flaget sådan meget pænt osv. Ja, det er sådan helt origami-agtigt, ikke? Ja, her er det, når jeg skal have duen til vask. mit håndklæde, der har hængt lidt for længe ude på baderen. Ja. Nå, men det er østrigernes problem. Det er jo ikke vores, Thomas. Vi er her jo af en simpel grund. Vi skal
skal have sendt Danmark til et VM. Og en af de ting, vi har brugt vores sommerferie på, det var at se Danmark spille EM. Det var fuldstændig magisk oplevelse. Noget af det, som jeg tror, vi begge to synes bare var så fuldstændig særligt ved det, det var den her oplevelse af, hvordan hele Danmark blev forelsket i vores landshold igen. Og derfor så er det jo meget passende, at vi har en mand i marken. En mand ude der, hvor alle fansene faktisk har samlet sig allerede. Eller okay. Nogle af dem i hvert fald. Og det er manden med det meget flotte navn, Jakob Møller Nielsen, som render rundt der. Nærmest fodboldregel. Bare lige til at starte med, Jakob. Altså, du er ikke i familie med den store Ricardo eller noget på nogen måde, vel? Ikke hvad jeg ved af, Thomas. Det må jeg ærligt erkende. Jeg vil lige undersøge. Men altså, med hensyn til stemningen, så kan jeg i hvert fald sige, at for 2 timer siden, da jeg ankom, der var der solskin og knap så mange mennesker, som der er nu. Men der var en rigtig masse børnefamilier, som ligesom rendte rundt og spillede lidt fodbold og fik lidt fodboldtræning og ellers bare rendte rundt og hyggede sig. Men det skal jeg ellers love for, at det er blevet skiftet ud, fordi nu er det simpelthen ølkanderne og alle bordbænkesættene, som er taget i brug, hvor at de rød-hvide farver er så langt øjet rækker nærmest. Altså det er lige ved, jeg tror, at Mette Frederiksens kommunikationsfolk i hvert fald vil komme her og tage et billede til Instagram inden længe. Det er derude, vi er i hvert fald. Man kan ligesom dufte alle de her øl her og den franske hotdogs rundt omkring mig. Og så midt i alt sammen, så er der så også et lille vaccinationscenter. Men nogle af dem, som virkelig har taget den her stemning ind under huden, det er en familie, jeg har fundet her. Det er Bettina, Jan, Asger, Anton og Frida. Og det er især Jan og Bettina, som jeg har faldt over. Fordi I har simpelthen taget et jakkesæt på, som er fyldt påklistret med Dannebrog. Kan I ikke lige forklare, hvorfor er det, I har det her på i dag? Jamen altså, jeg tror, der skete et eller andet under sidste slutrunde. Der er sket noget hjerteligt for hele den danske befolkning. Og jeg kan godt lide at se fodbold, men har aldrig været inde og se en landskamp før. Så og da alle folk de klædte sig ud, og der var flag over det hele, jamen altså, så tror jeg bare, så blev vi revet med. Og det er vi stadigvæk. Vi rider stadigvæk på den bølge. Og er det noget, man kunne have forestillet sig, at I ville have gjort for en 3-4 år siden måske? Nej, altså jeg tror aldrig nogensinde, jeg ville have købt sådan et fuldt jakkesæt med flag. Nej, selvfølgelig ville jeg ikke have gjort det. Men det er mega fedt nu, og det er sjovt at køre med på. Og det kommer vi jo til at bruge fremadrettet. Jo. Og hvad med jer, Anton og Frida? Hvad synes I om, at jeres forældre de render rundt i sådan nogle sæt her, mens I er ude blandt alle de her mennesker? Det er sjovt. Altså, man kan i hvert fald se, hvad for et land de her hæpper med. Og gør I også det samme? Ja. Yeah. Er I lige så store fans af det danske landshold, som de er? Ja. Yeah. Ja. Yeah. Som I altså kan høre, så er der altså super stemning her ved Fælledparken, lige uden for parken, stadion. Og det tyder altså i hvert fald på, at der inde på lægterne kommer til at blive en fremragende stemning, når kampen i aften skydes i gang. Need a boy you can cuddle with me all night. Give me one, let me long, be my sunlight. Tell me lies, we can argue, we can fight. Yeah, we did it before, but we'll do it tonight. Yeah, that fro black boy with the gold teeth. Your dark skin looking at me like you know me. I wonder if you got the G or the B. Let me find out and see you coming over to me, yeah. Love away, but I want someone to love me. I need someone to need me. 'Cause it don't feel right when it's late at night and it's just me and my dreams. So I want someone to love. That's what I fucking want. Look, you know it's hard to define in these times, but I got nothing but love on my mind. I need a baby while I'm in my prime. Need an adversary to my down and weary. Like, tell me that's life when I'm stressing at night. Be like, you'll be okay and everything's alright. Let me in nothing 'cause I'm not wanting anything, but you're loving your body and a little bit of your brain. These days are way too lonely. I'm missing out, I know. These days are way too alone. And I'm not forgiving, love away, but I want.
wanna love me, I need someone who needs me. Bjonko, velkommen til Vidundergrunden, Bjonko. Tak, man. Hvad er en kamagi? En kamagi er sådan, i hvad overført betydning betyder det på det der græsk, en der fanger blonde piger. Don Juan. Jo da. Bare den græske balkanfang. Vi har slusset til Vidundergrunden na Radio P3. Ova je Vibe i Volmer direktno za vas. Ova večer vo 21 čas. Hvad sagde du lige der? Ja, det er Volmer og Vibe på P3 Vidundergrunden. Vidundergrunden med Volmer og Vibe. Hør den i DR Lyd. Det man hører, er man selv. How much can one do? I'm sure you're feeling it too. How much can one take without floating away? Mm-mm. One look comes in the loop, the room is spinning around. Hey, you spin me. Tag et kig rundt her i parken, mens solen er ved at gå ned. Vi er de eneste, der sidder ned lige nu. Også Dom, der er nogle mennesker, der godt kan lide at komme og være klar til tiden, Thomas Loft. Vi er de eneste, der er sådan rigtig er her. Så er der en mand bag os fra DBU, der går sådan og sætter lidt udstyr op til lidt teknik, kan du, og nogle vagter, der er ved at gøre sig klar. Fansen er ikke henne. De er udenfor.
Der står masser af flag herinde på tribunerne og venter på dem, til når de engang kommer ind. Men lige nu så er de altså i gang med lige at komme i stemme. Og det er nok meget godt set, at det er udenfor herinde lige nu, at det foregår. En af dem, der har været med til ligesom, at bygge det op, Thomas Loft, han er jo en ven af huset, sådan faste ligelytter gennem mange år, vil jo genkende navnet Anders Hagen. Og han var jo engang en vært på det her program, men er røget ud og fået altså, måske landets fornemmeste fodboldopgave overhovedet. Og få skabt en fanbase for det her landshold. Og nu står vores reporter Jakob klar med Anders derude. Det gør jeg, og I nåede lige at sige, at der var masser af flag inde på stadion. Det er der også herude, skal jeg hilse at sige, og det skyldes også, at Anders Hagen, han fortalte mig lige før, at de har fået lavet et nyt princip med nogle banner, som folk går med på ryggen, hvor man kan få trykt en spiller og sådan noget titel på. Og det er for 20 kroner, og det er simpelthen blevet et op i massevis, kan man sige. Men Anders, du er fankoordinat for DBU, og jeg står her sammen med dig. Hvad tænker du om den ramme, der er her i dag? Det er helt genialt. Jeg er faktisk lidt målløs, fordi det er jo lidt koldt lige nu. Jeg skulle have taget de lange stænger på, altså lange underrør på, men der er lidt køligt. Altså, alligevel er det sådan, føles det som det var EM lige nu. Folk er i rødt og hvidt og drikker fadøl, og lige nu kigger jeg på et telt, hvor at folk står op og vifter med Dannebrog og synger vi røde og hvide. Det kan næsten ikke blive bedre. Og jeg ved, at du for 2-3 år siden, da du skiftede til det arbejde, havde ønsket om, at det skulle blive mere organisk, at folk kom på stadion, og at man ikke altid behøvede at skubbe folk. Hvordan synes du, den udvikling den er gået? Jeg kommer lige fra et fanpanelsmøde, og også været med til at sætte TIFO op ind på stadion. Det er altså engagerede landsholdsfans, der bruger deres fritid og taget fri fra arbejde for at komme og præge og engagere sig i landsholdsfodbold. Så på den måde er det gået rigtig, rigtig godt, at folk kommer og gerne vil bidrage og gerne vil være kritiske også over for, hvad der foregår til landsholdsfodbold. Vi har diskuteret Katar og alt muligt. Men folk vil gerne bruge deres tid og penge på og gøre oplevelsen endnu federe. Så det, på den måde er lykkes at se det her lige nu. Det er vildt, ja. Og lige før, der kommenterede du med rette, vil jeg også sige, på mit tøj, fordi at jeg kommer i sort i dag og ikke har noget rødt. Men det skyldes jo også de her massive salg, der har været i spillertrøjer. Men du sagde også lige før, at I faktisk havde salg af spillertrøjer her. Hvordan er det så gået med det? Fordi det tænker jeg, det må være en ret god markør for, hvordan det også går med udviklingen for landshold. Det er noget med, at jeg bliver nakkeskudt, hvis jeg fortæller, hvor mange landsholdstrøjer, der er blevet solgt i år. Men jeg tror ikke, jeg siger for meget, hvis jeg siger, at det er sådan en historisk mangel. Jeg tror også godt, folk ved, det var umuligt at få en landsholdstrøje. Du skulle jo bruge flere tusind kroner, hvis du skulle have en tredje trøje eksempelvis under EM. Men da før EM startede, var der udsolgt. Så det siger rigtig meget om, hvor meget landet bakker op lige nu om vores hold, og det synes jeg kun er på sin plads. Jeg synes, det er en... Altså, når du bliver født i Danmark, så skal du holde med landsholdet. Så er det bare. Om det er kvinder eller herrer, der spiller, det er sådan en... Noget, du skal bakke op om. Så jeg synes, det er fedt nu, at folk har fået øje op for, hvor fedt det er at være i parken og se fodbold og støtte holdet. Tak for det, Anders. Altså, historisk brugte Anders ordet, og det er vel også lidt det, man kan håbe på, at den her stemning og frem for de mange næste år også kommer til at være omkring landsholdet. Men i hvert fald, så vil jeg sige, at der er virkelig, virkelig god stemning, hvor hele teltet faktisk er begyndt at hoppe. Men det tænker vi og håber på, at det fortsætter resten af aftenen. Jeg kan godt lide, at vi allerede nu er gået kritisk på den, så stiller spørgsmål, som vi får kilderne nakkeskudt, hvis de udtaler sig om dem. Og så er vi jo tilbage her til bil. Den royale bisættelse, kan man høre ind i parken, hvor stemningen ikke er her endnu. Og Charles kommer godt ned på grøntøren. Så vi prøver ligesom at banke stemningen en lille smule op telefonisk her med et nummer, som Kom op i 3 var med til at lave. Lidt til lægterne, som også har nummeret, der hedder Lidt til lægterne, Koster Danmark. Hvis du er ind i parken, smid hænderne op. Alle der på bar nu, det gælder os, ja. Er du hjemme i din stue, skal du tænde lige nu. For her er der lidt til lægterne, skru helt op. Bonsoir Christian, og smiker. Du er ikke som de andre piger, du træner i en mundialstøv. For den her, den går ud til de drenge og de piger, der kan lide bold. Den her til dem i det røde og det hvide, der kan lide en kold. For mig og Fad Bamses venner, vi lololund dernede og henter et batteri med selvtillid. Det tid til lidt grøn energi, der godt med putte lige ud i til de røde og vi. Hvis du er ind i parken, smid hænderne op. Alle der på bar nu, det gælder os, ja. Er du hjemme i din stue, skal du tænde lige nu. For her er der lidt til lægterne, skru helt op. Bare lad mig høre sig. Koster Danmark. EM i fodbold, det er fodbold. Koster Danmark. EM i fodbold, det er fodbold. Så er der saftens
mad. Vi laver belgener til vafler. Pukerer russerne, kan vi putte i en sauna. Så den her, den går ud til den mand og den kvinde, der kan lide et hal. Den her er for dem i det røde, og det ved man nummer 12. Som mig og Fadbamses venner. Vi lululunder ned og henter en stadionplatte med det hele. Nu skal vi se Danmark spille os det op sejren igen. Som i 92. Hvis du ind i parken, smid hænderne op. Alle der på barnet, det gælder os, ja. Er du hjemme i din stue, skal du tænde lige nu. For her er der lidt til lægterne, skru helt op. Lad mig høre sige she's kinda looking at me. What up, like what I see. She's kinda looking at me. She's down with it, I'm down with it. Ooh, what up, she giving me chills. Baby, if looks could kill, this place would turn into a murder scene. She's down with it, I'm down with it. Oh. And she made me do bad things. Maybe I should go and buy a ring. Ring on it, I put a ring on it. Wanna see my face? Test them, bad baby, let me test them, yeah. Bad brand new, never met a girl like you. Lips looking, test them, bad baby, let me test them. She's so sweet, she flawless. Such a classy girl, but she wanna meet and greet. At home with me, alone with you. I can tell that you're just my type. Wanna get down, wanna do you dirty. Tell me what you like. Cause I'm down with it, are you down with it out? And she made me do bad things. Maybe I should go and buy a ring. Ring on it, I put a ring on it. Wanna see my face? It's brand new. Ain't never met a girl like you. Lips looking tasty. Bad baby, let me test. I know that ain't true. No, no, I'm not into girls who are just like you. And I can tell you do. Wanna see my face? It's brand new. Ain't never met a girl like you. Lips looking tasty. Bad baby, let me test them. Yeah. Var det her med Girl Like You. Thomas, vi sidder her og kigger ud over et lige nu fuldstændig tomt parken, men som om små to timer vil være fuldstændig fyldt til randen med fans, der håber på at se Danmark kvalificere sig til VM, som jo skal spilles i Katar næste år. Og jeg ved ikke, jeg tror, der er mange, der sidder og har det ligesom mig, fordi jeg har det sådan, jeg håber bare, at Danmark vinder, og vi kvalificerer os, og så skal vi til Katar, og det har jeg det sådan lidt mærkeligt med, fordi der er jo mange voldsomme historier, der kommer ud omkring den måde, for eksempel migrantarbejderne bliver behandlet på i Katar, dem som er med til at bygge hoteller og stadioner og motorveje, hvad det nu ellers skal til for at holde sådan en slutrunde. Og jeg kan ikke helt finde ud af, hvad jeg skal gøre, om jeg skal gå til højre eller til venstre, for jeg kunne godt sidde her og være heldig og være sådan, og så kommer jeg bare slet ikke til at se VM, så må de bare klare sig selv. Ja, ja. Det kommer jo ikke til at ske. Selvfølgelig kommer jeg til at sidde cleanet til skærmen, hvis Danmark er med til et VM. Men hvordan skal man egentlig forholde sig til alt det her som fan? Det synes jeg er vildt svært. Ja, da vi rendte rundt ude i fanzonen lidt før, der har vi også hørt Jakob Møller Nielsen, vores reporter, været rundt og snakket lidt med folk midt i det hele.
der var der nogle hjørneflag, der var på halvt. Det var Amnesty International, der havde en, en lille form for, ja, det havde fået lov til at være der, DBO, en form for stand, hvor man kunne komme og snakke med dem. Og vi mødte en af dem, der var politisk rådgiver for Amnesty i Danmark, Annette Stukka Remmer. Vi spurgte hende, hvorfor er det egentlig, I er her? Jamen, vi er her, fordi at, vi vil gerne vise, at man godt kan være en entusiastisk fodboldfan og fejre, at det går så godt for herrelandsholdet. Og samtidig vise en støtte for migrantarbejderne. Så vi står herinde for at prøve at snakke lidt alvor i den her festdag. Så vi er også glade og synes også, at vi gerne må sige, at det er fedt, at Danmark lige nok skal forhåbentlig kvalificere sig til VM. Men vi mener også, at man samtidig kan vise, at man støtter migrantarbejderne. Og det kan man gøre ved at tage et klistermærke, som vi har med, som man kan sætte på sin jakke eller i ansigtet, eller hvor man gerne vil, og vise, at man synligt støtter op om migrantarbejderne i Katar. Og så har vi så også en aktion rettet mod FIFA, hvor vi gerne vil samle så mange underskrifter ind som overhovedet muligt, så vi kan lave en større global overlevering til FIFA-hovedkontor i december. Og nu lyder jeg måske lidt deprimeret, eller hvad man skal sige, men vi har jo set det her mange gange med store sportsbegivenheder. Da der bliver holdt OL i Kina, da der bliver holdt OL i Rusland, at der er en masse fokus på op til. Men hjælper det overhovedet på den lange bane? Altså når taskerne bliver pakket og lyset bliver slukket, gør det så overhovedet en reel forandring, det her pres op til en slutrunde? Altså vi arbejder jo i Katar lige meget hvad. Altså lige meget om der var VM i Katar eller ej, så er vi der jo for at dokumentere de menneskerettighedskrænkelser, der sker der. Så for os så kan man sige, vi synes ikke, det er en god beslutning, at man skulle afholde VM i Katar, fordi at det er på bekostning af tusindvis af migrantarbejderes liv. Men vi synes stadig, at når det så er, at FIFA har taget den beslutning, jamen så prøver vi, at vi kan udnytte den til at få hele fodboldverdenen til at råbe sammen med os op og bruge deres platform til at markere, at der skal ske en forandring i Katar. Men hvis nu man tager ind og ser fodbold i aften, ja, som fan, vil du så sige, når man har det der på, er det så nok? Har man så gjort nok, så kan man godt tillade sig at sige, så er jeg rent samvittighed omkring det hele. Altså jeg forstår stadig godt, hvis man sidder med en dårlig smag i munden og synes, det er lidt makabert det hele. Især hvis vi så kvalificerer. Hvad nu hvis jeg tænker, så har jeg gjort mit? Jamen det synes jeg også er okay. Altså jeg synes det er helt, jeg forstår sagtens fodboldfans, der bare gerne vil feste og have en sjov aften. Og det skal man også have lov til. Men hvis man så tænker, jeg vil også gerne markere mig, jeg vil egentlig også gerne vise, at jeg støtter op om de migrantarbejdere, som knokler for at få det her til at lykkes. Jamen så kan man gøre en lille ting, som er det vi kom op med til den her kamp. Altså tage det her flag på, eller skrive under. Og så synes jeg sagtens, at man kan drikke en masse øl og give den gas. Så ansvaret, det skal man ikke føle, at man skal tage på sig som fan, eller hvad? Er det FIFA, der skal tage det ansvar, eller hvor vil I gerne ligesom have, at bolden ligger, for nu at blive en fodboldmetafor? Yes, klart. Altså vi mener jo, altså fansene er jo kunderne i butikken, kan man sige. Så det er ikke dem, der har hovedansvaret, men hvis vi kan få deres hjælp til at råbe op, så tror vi, at FIFA kommer til at lytte meget mere, end hvis det kun var os i Amnesty, der råbte op. Vi snakker videre med Annette Stukka Remmer her fra Amnesty Danmark. Lige om lidt først, så skal vi lige have et stykke musik. Det her, det er Push It to the Limit. Jeg kan se, du har en djævel bag din angel eyes. Og du tror, din smil, der skjuler, at der er noget i varen. Men jeg ved det, for de ting du gør med din ånd, når du lægger nøgen. Yeah, der kom plads til to oppe, når vi kan slide. Skal push it to the limit, yeah, you know the vibes. Skal push it to the limit, yeah. Sammen med ulden og under moonlight. Yeah, push it to the limit. Kan ikke køre på autopilot. Du troede, at du kunne skjule din perfekte fejl. Men jeg ved det for de ting, du siger. Dit blik fortæller sandheden, jeg kan læse din øjne. Der kom plads til to åben, så vi kan slide. Så du bliver løs på repeat og kører på Ocean Drive. Push it to the limit, yeah. Sammen uden og uden muligt. Yeah, push it to the limit. Autopilot. Men jeg ved det for
Push It To The Limit. Sivas her sammen med Lord Siva. Nu har vi beskrevet stemningen her i parken for nuværende, som værende sådan lidt flad og så videre. Det er den sådan set stadigvæk. Der er sket noget siden... Det er vores skyld. Det er fordi, vi kommer 2 timer for tidligt. Det vil jeg gerne lige understrege. 2 timer og 45 minutter for tidligt. Ja, ja. Det men ligner os dårligt. Nede ved den røde mur, der er der kommet en lille band op. Ja, lille og lille. Det fylder sådan alligevel nogle meter. Human Rights for Migrant Workers. Det er... Amnesty International, som det er blevet sat op af, så vidt jeg lige kan se det i hvert fald, men den har den der den Amnesty-agtige gule farve. Og jeg tror, det er en del af sådan signalet, man prøver at sende. Fordi der er jo en VM-kvalifikation, det er til Qatar, og det har været problem, ja, talsat som værende problem flere gange, at det skal overhovedet skal være i den stat. Jeg har selv været i Qatar. Jeg synes, har du det? Ja, det var en sindssygt mærkelig oplevelse, hvor jeg blandt andet var ude og se der, hvor nogle af migrantarbejderne arbejdede. Og hvor man kommer ud, og så er der kæmpe store orange bogstaver, hvor der står Asia Town, hvor man tænker, racist much. Og så kommer man ind i en by, hvor der boede 70.000 migrantarbejdere, hvor man, der var jo pænt og rent og sådan noget, men altså 4 voksne mænd deler et værelse, hvor man havde en fældseng i hvert hjørne, og så et badeforhæng, og det var ligesom det privatliv, man havde. Og så kunne jeg jo ikke se på spisetiderne på døren, at morgenmaden startede klokken 3 om natten, ikke? Oh, så det var en meget speciel oplevelse. Fordi det var arbejde, som man lød til at starte tidligt. Ja, præcis. Hvorfor var du der? Du ville ikke sådan en turisttur, hvor man lige kom forbi? Jeg var simpelthen til den internationale sportsjournalisters sammenslutningsårskongres, som sådan en young reporter. Det, de havde sådan et kursus for unge sportsjournalister. Nå, det er da lidt mere spændende, end at bare skulle få en galamiddag og et oplæg. Jeg vil sige, det var i hvert fald noget, der gjorde stort indtryk på mig, og derfor så sidder jeg i hvert fald også med en rigtig mærkelig følelse i forhold til, at noget, som jeg elsker fodbold, skal foregå et sted, som jeg måske i hvert fald personligt har det lidt off med, nemlig Qatar. Og det har de også i Amnesty International, og de havde en lille bod ude ved fanzonen herude foran parken, hvor vi så fik talt med Anette Stubkær Remmer, og vi spurgte hende, hvad er det, der gør Qatar sådan problematisk som værtsnation? Jamen det, der er problematisk, er, at Qatar er jo ikke en fodboldnation. Så det vil sige, at da de så fik værtskabet i 2010, så skal de jo bygge alt op. Så de har skulle bygge stadions, fodboldbaner, hoteller, restauranter, alt til at kunne huse det her kæmpestore. Det er jo verdens største sportsbegivenhed. Og det, der så er ekstra problematisk i Qatar, er, at alle dem, der gør det, er de migrantarbejdere. Så det er dem, der bygger alt og gør, at alt kan lade sig gøre. Og de har ingen rettigheder, når de kommer til landet. Så de får ikke nogen pauser, får ikke nogen fridage, bor under umenneskelige forhold. Så det, vi kan se, er, at de slider selv i værste fald ihjel for at kunne gøre det her muligt. Så det er det, der er rigtig kritisk. Og nu er fansene så hjælpe med klistermærke, med underskrift. Hvad I er her vel, fordi DBU har givet lov til at stå sådan midt i det hele. Hvad håber du, de gør for fremtiden? Fordi de har lavet nogle t-shirts med lidt support, men hvad kan der gøres mere? Jamen, vi har jo samarbejdet med DBU, hvor vi hele tiden briefer dem og giver dem den nyeste information om, hvad der sker i Qatar. Så vi forventer bare, at de holder sig opdateret og lytter til de rapporter, vi kommer med, sætter sig ind i situationen. Hvis de tager til Qatar, som de højst synligt gør, så forventer vi, at de sætter sig ind i forholdene, når de kommer derned også, og sørger for at være kritiske over for de medier og de mennesker, de møder dernede. Du er formand for DBU. Vil du vælge at tage til Qatar? Det kan jeg ikke svare på. Jeg kan kun sige, hvad vi kan sige fra Amnesty's side, så DBU må selv finde ud af, hvad de gør. Men vi står til rådighed for at give dem al den information, de har brug for. Og et sidste spørgsmål. Altså, boykot, det synes I stadig ikke er vejen frem? Nej, det synes vi stadig ikke er vejen frem. Som menneskerettighedsorganisation, der kan vi bare se, at det, der virker for os, det er et pres. Altså, og det er jo... Det, vi skal se i Qatar, det er jo en kæmpe kulturændring, hvis vi skal skabe bedre forhold for migrantarbejdere. Så det er jo ikke noget, vi bare lige kan fikse. Det er noget, der tager tid. Og vi mener, at vi er kommet nogle skridt på den rette vej, så vi har brug for nu at vedligeholde det pres og bruge de kontakter, vi har fået i Qatar, og det kæmpe store netværk af folk, der hjælper os til at råbe op. Vi har brug for, at vi vedligeholde det. Hvorfor er det egentlig, at boykottet ikke er nok? Vil det ikke være et stærkt signal at sende, at man ikke dukket op? Jamen altså, i forhold til vores arbejde i Amnesty, så vi bliver jo ved med at være i Qatar. Vi skal jo også være der efter VM, så for os så er det ikke effektivt, fordi at vi tror ikke på, at det hjælper migrantarbejderne i sidste ende. I know you call.
Sticking to me, and I can't quite see my walls. Started dreaming of a house with red carnations by the windows, where he didn't feel so small, so overwhelmed by all his flaws. I know you can't let go of anything at the moment, just know it won't hurt so, won't hurt so much forever. Won't hurt so much, won't hurt so much forever. At the moment, just know it won't hurt so. Won't hurt so much forever. Won't hurt so much. Won't hurt so much forever. Won't hurt so much. Won't hurt so much. I know you can't let go of anything at the moment. Just know it won't hurt so. Won't hurt so much forever. Mit og Fabiolas forhold er meget unikt. Jeg er mega tiltrukket til piger. Meget mere end jeg er til fyre. Hvis vi ser en pige, vi synes, der er interessant, og så får hende hjem til en trekant. Det betyder rigtig meget for mig, at jeg skal acceptere, hvem jeg er, og respektere, at jeg kan godt lide piger. Når Fabiola og jeg vi har en date, så kan vi rigtig godt lide at snakke om sex. Hvad de godt kunne tænke sig at prøve, og hvad deres fantasi er. Det er den åbne kommunikation, der gør, at vi alle sammen kan have en god oplevelse sammen. Grænseløs kærlighed. For mig det er meget vigtigt, at vi lever i nu. Hvor man kan udtrykke sig seksuelt og have den frihed. Lige nu på DRTV. Feels
her med Killinge, de ligger på B3. Kampstart om cirka 2 timer, og fansen er så småt begyndt at... Ja, de stormer jo ikke ind, men så stille og roligt finder de deres pladser. Afmålstorm, ikke? Og ruller lidt banner ud dernede hos de østrigske fans. Det bliver en rigtig dejlig scene, det her, om 2 timer. Og det hele udmunder sig jo så i om cirka 1 års tid, at der er VM i Qatar. Lige præcis, og med en sejr i aften, så er Danmark altså helt sikre på, at de kan gå hjem og booke flybilletterne uden at jinxe noget som helst. Men vi har jo siddet og snakket lidt om, Thomas, det her med sådan, man kan godt have det lidt mærkeligt med det her VM i Katar, fordi der har været så mange meget kritik af dem som værtsnation, blandt andet fordi de behandler migrantarbejderne i landet sindssygt dårligt. Og det har du og jeg siddet og jammet lidt over, vi har snakket med en fra Amnesty i Danmark i dag, og nu så har vores reporter Jakob fundet nogle fans for lige at tage temperaturen på, hvordan de egentlig har det. Jakob, det er noget med, at du er midt i en flagmarch. Alle ting i verden. Ja, det er jeg. Jeg har simpelthen bevæget mig lidt, fordi jeg følte simpelthen, at jeg frøs for meget. Så jeg har gået lidt væk fra fanzonen og så ned langs Øster Allé, hvor jeg nu er kommet ind i den her flagmarch, som skal gå her klokken 7. Og her har jeg stødt ind på Frederik og Christian, og de har snakket lidt i studiet om alt det her med, at Amnesty står deroppe nu og gerne vil kæmpe lidt mod det her Qatar, alt det her. Hvad tænker I om VM i Qatar sådan helt generelt? Altså, vi tænker selvfølgelig, at så længe som en lille nation som Danmark, så tænker vi selvfølgelig, at så længe værtsnationen står indenfor, at sådan en slutrunde her kan blive holdt, så støtter en lille nation som Danmark selvfølgelig op. Så derfor er det ikke os som nation, der skal gå ind og sætte en stopper for det her, på grund af netop, at både UEFA og Qatar som nation støtter op om, at VM kan blive afholdt. Og I fortalte mig også lige før, at I begge to har været ude at rejse, for eksempel til Amsterdam, da Danmark spillede her til EM. Kunne I finde på også at tage til Qatar, når du nu bliver spillet VM her om et års tid? Ja, altså vi har snakket om det, men så vi, hvad det kostede. Og det må vi nok sige som studerende, så har vi nok ikke helt råd til det. Men jeg vil nok indrømme, at det er ikke som sådan, det at det er i Qatar, der holder mig væk fra det. Så længe at de store nationer, Frankrig og Tyskland og Brasilien og så videre, de bakker op, så vil jeg sige, at vi som Danmark burde sige, okay, fint, det gør vi. Fordi også, hvis man tænker på, hvad det vil koste os at sige, vi tager ikke med, det kan betyde udelukkelse i de kommende slutrunder og så videre. Så det synes jeg sådan set ikke, vi som altså Danmark skal gøre. Hvis Frankrig og Tyskland og Spanien og så videre siger, vi tager ikke til det her, så skal vi selvfølgelig gå ind og bakke op. Men så længe, at der ikke er nogen af de store nationer, der har sagt, det her det gør vi ikke, så synes jeg, at vi som lille nation, som vi jo er, skal sige, det her det bakker vi op om. Så som fodboldfan, der er det festen, der er i fokus frem for det politiske? Ja, det vil jeg sige. Ja, præcis. Det handler ikke så meget om, selvfølgelig er det menneskelige perspektiv med i det, men som fodboldfan går det ikke over, lad os sige, aspektet i at støtte vores nationalhold. Det kommer ind. Og hvor meget skal der ske, før det går over aspektet for at følge nationalholdet? Jamen, så skal der ske en fuldstændig katastrofe, før det er, at man går ind og siger, okay, nu sætter vi en stopper for det her. Altså, det skal være fuldstændig i lad os sige, i sammenligning med det, der skete til OL dengang med gidseltagning. Altså, det skal være der, man som fan sætter en stopper for det. Før det er det, så som en lille nation og som en fan af Danmark, så kan man ikke sætte en stopper. Så føler vi ikke, at vi kan sætte en stopper for det i hvert fald. Og vi er der ikke helt endnu? Nej, det føler jeg ikke. Okay. Tak for det, gutter. Og nu kan jeg også høre, at hornet lød her lige før. Så det kan jo være, at det betyder, at I snart skal ud på flagmarch. Så god tur til jer. Så nu er det altså her fra Jakob Møller Nielsen, vores gode reporter. Vi er så småt ved at få flere personer herind. Også Kravl og Kim Møller Pedersen, som sidder klar til at kommentere. Den skal vi også tale med lidt senere. Vi skal også have en radiovis snart. Så op mod den lidt musik her med Ed Sheeran og nummer, der hedder Shivers. Heart. I never kissed a mouth that tastes like yours. Strawberries and something more. Ooh yeah, I want it all. Lipstick on my guitar. Fill up the engine, we can drive real far. Go dancing underneath the stars. Ooh yeah, I want it all. Got me feeling like I wanna be that guy. Stay up all day and all night. Yeah, you got me singing like ooh,
Det var altså Ed Sheeran med Shivers, så vidt jeg husker. Ja, det var med playlisten. Jeg ved ikke, om du kan huske det, Thomas, men for 2 år siden, det tror jeg godt, du kan, da Danmark kvalificerede sig til EM. Der var vi, jeg ved, det kan være svært for faste lyttere på programmet at forestille sig, en lille smule op at køre. Og der råber du noget i retning af, nu skal vi have fadøl og smøger. Jeg tror mere ordet, at det var stik mig en øl, og så stik mig dog for helvede en øl og en smøg, nu skal vi til EM. Og det synes jeg er meget, meget smukt. Det står for mig som en af højdepunkterne fra den aften. Spørgsmålet er, skal dette blive endnu... Jeg ved, du prøver lidt at holde dig igen med de smøger der. Men spørgsmålet er, om vi får 11 mand på banen, som skal og få dig til at... Og 11 smøger i munden. Og give dig op i dit en for hver. Vil Thomas Loft slå et stort slag for at få endnu mere lungekraft, end han i forvejen har? Det vinder ud af det lidt senere. Tid må vise. Vi har altså, som er lidt fornemmer i baggrunden, inden vi begynder at få lidt stemning i parken. Vi skal have mere optag blandt andet fra fanmarchen med Jakob Møller Nielsen, Kravl og Kenneth Møller her også. Vi skal høre fra dem snart. Det glæder vi os til. Nu er det retvis. Klokken er 19. Regeringen har fået en vas reaktion fra et af sine støttepartier på planen om at bygge 22.000 almene boliger, først og fremmest i hovedstadsområdet. Det er beboerne i almene boliger over hele landet, der betaler til Nybyggerifonden, som skal finansiere de mange milliarder, som projektet vil koste. Og det er urimeligt, lyder det fra Enhedslistens boligordfører Søren Egge Rasmussen. Der er masser af mennesker i Danmark, som har brug for en billig bolig, og det er det hovedsigte, at Nybyggerifonden har. Og ikke at være sådan et valgoplæg til København, hvor man vil bygge flere almene boliger i det store københavnske område, i en eller anden bestræbelse på at vinde nogle borgmesterposter. Storbritanniens coronastrategi er en af de største sundhedsfiaskoer nogensinde. Det konkluderer en ny rapport om det britiske coronaforløb, som 2 sundheds- og videnskabskomiteer i det britiske parlament står bag. Rapporten når frem til, at Storbritannien klarede sig betydeligt værre igennem pandemien end mange andre lande, fordi regeringen ikke handlede hurtigt nok, da virusen hærgede sidste år. Stephen Barclay, der er minister for det britiske kabinetskontor, mener, at regeringen fulgte de råd, den fik af eksperter. We took the decisions based on the evidence before us. Vi tog beslutninger baseret på de erfaringer, vi havde. Men med noget så uforudsigeligt som en pandemi, vil der altid være ting at lære, sagde Barclay.
Det er især regeringens tro på, at flokimmunitet kunne lede landet igennem pandemien, der bliver kritiseret i rapporten. Men der er ikke kun kritik. Udviklingen af AstraZeneca-vaccinen bliver kaldt et af de mest effektive initiativer i Storbritanniens historie. EU er parat til at give 1 milliard euro i nødhjælp til Afghanistan og dets nabolande, det skriver nyhedsbureauet Reuters. Og Afghanistan har hårdt brug for humanitær hjælp, lyder det fra G20-landene med verdens 20 største økonomier, som i eftermiddags mødtes til et ekstraordinært topmøde. EU har tidligere lovet 300 millioner euro til Afghanistan for at forhindre, at landet løber tør for fødevarer og helt basale ydelser. Og nu vil unionen altså smide 700 millioner euro ekstra i puljen. Men formanden for EU-kommissionen, Ursula von der Leyen, understreger, at Afghanistans nye magthavere skal leve op til en række krav for at modtage støtten. I dag blev en 41-årig banditersrocker idømt fængsel på livstid for at have dræbt en 38-årig mand i Hillerød i januar. Udover drabet dømte retten i Hillerød ham for 3 drabsforsøg, oplyser Nordsjællands politi. Retten har vurderet, at drabet er sket som led i en bandekonflikt. Det giver mulighed for at tildele en hårdere straf end normalt. Den 41-årige har anket dommen til landsretten og vil frifindes. I aften tørvejr de fleste steder. Først ud på natten kan der komme lokale byer i Jylland. Det bliver koldt ned til mellem 2 og 7 grader. I Jylland måske lokal let frost. Think I forgot to breathe. Did you forget my name? I wrote your symphonies. They all just sound the same. Don't know what I believe in, 'cause I just get moved. Med Thomas Loft og Frederikke Muff.
Og vi har slået vores numse i nogle hårde plastiksæder ind på Danmarks Nationalstadion Parken. Lige nu så spiller der Casey og hans film med blå himmel, men over os der er himlen altså blevet mørk, og det betyder jo, at vi er kommet i hvert fald lidt tættere på kampstart, Thomas. Vi møder Østrig. Hvis det bliver til dansk sejr, så er der mere eller mindre sikret billet til VM i Katar næste år. Ja, meget skal gå galt, for at vi ikke skal finde ud af, hvad vi skal bruge november og december på, at vi skal til lige pludselig at se kampe på et helt andet tidspunkt, hvad vi er vant til, når der er sådan nogle slutrunder. Det er sindssygt koldt at stå til store skærm lige pludselig. Må det ikke, der er nogen, der booker nogle haller et eller andet sted, hvor man så kunne have lille indendørs arrangement? Jeg kan lide den måde, du tænker på. Ja, jeg skulle måske ikke have nævnt det for så mange lyttere, men det, så vi ikke kunne tjene penge på det selv. Men nogen, der stadig står udenfor, det er størstedelen af fansene, og de er så ikke i gang med at have en march. Så tænker man, nå, skal de gå flere kilometer? Ej, de skal gå cirka 500 meter nede fra trianglen. My kind of march. I stedet eller roligt tempo. Og Jakob Møller Nielsen, du er sammen med de mange fans, der marcherer herhen mod parken på Østerbro. Det er jeg, og lige nu der kan man ikke kalde det så meget en march. Det er meget mere en hoppefest lige nu, fordi der er blevet tændt romerlys og store flag med Peter Schmeichel og med Michael Laudrup og Dannebrog bliver flaget vidt omkring. Og så har der også været tændt for diverse ting. Og nu kan jeg faktisk se, at nu begynder det hele at rykke sig lidt her. Og jeg vil sige, Frederik og Thomas, hvis det er, at I mangler varmen, så er det et rigtig godt sted at være det her. Fordi både rum og lysene giver en masse varme, og så selvfølgelig også at være så tæt med de cirka 1000 mennesker, som vi er her. Og to af dem, som er med på rejsen i dag, dem står jeg med her. Det er Christoffer og Christian, hvis I kan høre mig. Hvad er det, vi er med til her i dag? Jamen, det er jo noget helt unikt, det her. Der er så god stemning herinde. I dag kan vi gå til VM, og oven på den fantastiske tur her til EM, så er det jo bare helt fantastisk at være med til. Jamen, det er simpelthen kæmpe stort, og det er en helt enorm folkestemning, der er kommet. Hvis bare vi vinder over Østrig i dag, så er vi jo med til VM. Og vi vinder selvfølgelig 4-0 i dag, altså det kan der ikke være nogen tvivl om. Og hvorfor er det, man hellere vil det her, end at sidde derhjemme og have varmen, end at komme herud og fryse? Jeg tror først, man ved det, når man har prøvet at være herinde. Altså, det er klart, når man sidder derhjemme i varmen og ser det ikke på tv, så kan man se alle detaljer. Det kan vi ikke, når vi er herinde. Der handler det om alt muligt andet. God stemning, drikke et par fadøl eller flere. Og altså, det er jo bare det er jo en helt anden stemning. Altså, I kan høre folk i baggrunden, der råber og skriger, og det er bare noget unikt at være en del af. For at uddybe, det er fuldstændig exceptionelt. At opleve stemningen er noget helt andet på tv'et. Der kan man måske høre, at der bliver larmet. Men at være der i virkeligheden, det er noget helt andet. Og I siger selv, at I har været med sådan en 2-3 gange. Hvordan har stemningen været de tidligere gange? Nu har vi jo kun været med siden EM. Og der har stemningen selvfølgelig været helt i top. Også fordi, at vi er jo de bedste i grupperne. Vi er bedre end alle andre i Europa. Den første kamp efter EM er den 1. september. Det var jo helt exceptionelt. Så mod Israel, god stemning også, men i dag kommer det til at stikke helt af, fordi hvis vi kvalificerer os til VM i dag, som vi selvfølgelig gør, når vi vinder 4-0, så kommer parken jo til at være ekstase. Og du sagde også lige før, Christian, at der faktisk har været endnu flere med til de her arrangementer, men at politiet har været nødt til at sætte en stopper for det, fordi der simpelthen var for mange, som ligesom rejste mere hele vejen fra Old Irish, hvor det starter, og så hele vejen hertil. Altså, den her udvikling i, hvor mange der er kommet, er det noget, som er sket i grad med, at landsholdet ligesom også har vist bedre og bedre resultater? Ja, det er det helt bestemt. Og så oven på det her EM, der kan man jo ikke løbe med at holde landsholdet. Og landsholdet har bare været i en stor eksplosiv kurve de sidste par år. Der har gjort, at der er mange flere, der vil sætte op omkring det. Og det eksploderer jo lige nu, hvor kvalifikationskampene er blevet tilgængelige for alle. Alle vil gerne være her. Og det gør, at der er mange mennesker på gaderne og mange mennesker i de her marcher. Så politiet har været nødt til at sende stopper for noget af det. Men der er god stemning her stadigvæk. Tak for det. Og imens vi går videre her og på vej op mod parken, så stiller vi tilbage til jer. Jeg tror, det var Jakob, de sagde skål til. Ja, mon ikke. Ja, altså, med det dansk band, han selvfølgelig har fået med til lejligheden. Jeg har jo det samme øjeblik, som jeg havde i Irland her for et år siden. Er det fordi, du lige har fået øje på... Nej, det er fordi, jeg kiggede over på min venstre side, ikke? Han kiggede også lige på dig. Ja, men så kiggede han igennem mig, for jeg prøvede at vinke til Brian Laudrup, men han vinkede ikke igen. Og det er det samme pisse hver eneste gang, jeg er til landskamp med. Så
Brian Laudrup der, og jeg tør aldrig rigtig helt hilse. Nej, jeg ved faktisk heller ikke helt, hvornår man ved, at man er et sted i sit liv, hvor man bare går hen og hilser på Brian Laudrup. Men det ved man måske bare. Det tror jeg, Andreas Kravl og Kenneth Møller Pedersen gør, og lad os tale med dem om lidt. Det er altså lige på B3 det her. Vi skal også snart bruge din hjælp, fordi det er ikke altid en fest at være til fodbold. Der er koldt vand i hanerne, og maden er sgu ikke altid skide god. Hvad kan gøre oplevelsen bedre? Det skal vi snakke mere om senere. Velkommen her til anden time. Der er halvanden time tilbage til kampstart. Danmark og Østrig. Since I was just a kid, they've always told us that we're meant for something big. So we all just run like crazy until we're way too dizzy to stand on our own feet. It's everything we see, highest highs and lows.